Okay, der var engang 3 små grise, og de byggede nogle huse. Den første lille gris, den byggede et hus af hø eller halm, og den anden, det ligger lige der, og den anden byggede et af træ, og det står lige deroppe, og den tredje byggede et af sten, og det er lige dernede. Og så kom der en ulv. Hvem er bange for et stort stykke? Stort stykke. Ikke mig, nej. Jeg vil puste så meget jeg kan, så jeg må vente søs. Hvorfor? Så jeg kan æde dig. Sådan. Løb over til min bror. Jeg bor i træhuset. Måske slå den her også, man kan se. Så er det Jeg løber med! Jeg vil puste til husvalter! Hvor skal jeg